Love you long time, Rob. Er det du købet i kineserne? Sang. Det er ligesom Buller har med hjem fra ferie. Så har jeg også gået med hjem fra ferie. Det skal vi da have. Du har købt Det skal vi da have. Det skal vi da have. Den er fra 77. Skal vi da? Det skal vi da have. 40%. Det skal vi da have. Ja, i forhold til din nummer 23 smagte der fucking... Man skal huske at skåle, ikke? Ulla, har du noget det der, fordi jeg har det for en lille lyst til. Ej, det er... Jeg kan købe råd, sang som... Jeg ved... Det er Thailand. Skal vi lige se, hvad det er, du laver her, Buller? Altså, jeg prøver at neutralisere Marsens elendige kød, springer op i en, og man tænker bare, at jeg har bumser over det hele, og mit hår er forkert. Det er sjovt. Ja, og med hår, det går altså forkert, og Bo er pisse. Martin, hvad er dit ifølge dit sådan verdensbillede? Ja, begrebsverden. Begrebsverden, din begrebsverden. Ja, dit begrebsverdensbillede. Hvad gør os lykkelige her i livet? Fortæl. Tiramisu. Tiramisu. Der er kun det svar. Der er ikke andet. Folk har misforstået alt andet. Opretfrelse og alt andet og næveboller. Der er kun én ting. Lykke, og det er tiramisu. Det er ægte lykke. Ægte lykke er tiramisu. Okay. Og jeg har ikke, og det kan man ikke blevet serveret for mig i aften. Kan man ligge i ski med tiramisu? Sagtens. Og kan man elske med tiramisu? Jeg tror, man kan drømme om tiramisu, og så kan man længes efter tiramisu mere, end man kan længes efter vanilje. Okay, hvornår? Man kan stå på månen, og så kan man sige... Og så kan man længes efter det. Det. Small step for man. But I still miss tiramisu. Jeg tror, det er sådan. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er sådan. Tiramisu. Hvis verden var mere fyldt med tiramisu, så tror jeg, det ville være et bedre sted at leve. Det tror jeg. Okay. Hvor har du fået din bedste tiramisu? Hvor startede det? Altså, uden pis? Ja. Uden pis. Uden pis. Den bedste tiramisu ever. Der hvor du blev overbevist om, at det var det livet handlede om. Bedste tiramisu er noget til at få, og selvfølgelig min kone lavet. Og det er din kone lavet. Ja, det er klart. Ja, det er klart. Sådan er det. Ja. Det er ikke tvivl til. Og så har jeg fået den på en fransk restaurant, lidt uden for Cannes og ikke ud. Buller. Det er afgørende spørgsmål. Hvorfor er der ikke tiramisu på bordet i dag? Det var dig, der stod for maden. Det var dig, der havde ansvaret. Når du ved, at det er det, der gør Martin lykkelig, så sidder vi her med steak. Der er fandme langt fra stegflæsk til tiramisu. Stegflæsk er fantastisk. Ja, stegflæsk er også godt, men det er tiramisu. Nu er hvor blev det af? kombinationen stegflæsk og tiramisu. Sådan, hvad skal man sige, det er sådan noget med svinet. Svin kontra møder elegance. Svin møder ko. Og det er jo ligesom at tage en meget smukt habit på, og så være rundt i din svinestald. Ja. Og jeg kan, altså, ja, det er det. Jeg følger dig. Det er jo ikke noget. Du ser jo ikke. Hvor tit ser du for eksempel en landmand været rundt i James Bond outfit, gala og move for eksempel. Har du nogensinde set det? Alt for sjældent. Altså, eftersom jeg ikke sådan færdes på gårde som sådan, så er det ikke så tit. Nej. Jeg forestiller mig, at det sker derude i verden. Det for det. Altså Martin har jo sagt, det er det rigtigt. Hvordan kan du blande det sammen med svin? Jamen, jeg tænker bare, nu har vi spist svin, ikke? Nu har vi fyldt os med svin og gris, så vi lige vil... Der vil ikke være nogen grund til at sætte en ultimativ stopper for stegt fisk og persillesovs. Det er jo i sig selv. De to ting udelukker ikke hinanden. Nej, jamen det kan jeg godt lide. Det supplerer hinanden på en eller anden måde. Hvad er meningen med livet?
så leder alle efter et langt svar, Ja. og i virkeligheden er det meget kort. Det er meget enkelt. Tiramisu. Det er tiramisu. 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 Okay. Det behøver ikke at være lækkert. Okay. Og faktisk tire, det betyder fransk, ikke? Det betyder, at man river. Ja. Man river i hvad? Og misu, det kommer... River i bananen. Det er jo, misu, det er jo... Så er vi over i... River i banan. Har du læst det her for forhånd? Misu, det er jo... Misu? Det kommer fra Japan. Okay. Det er Misu. Messi. Misu. River i trekant. Det er det, det betyder. Tiri, Misu. Okay. Det, kan du ikke... River det i huset. Det river i huset. Ja. Det river i huset. Det er husriveren der. Jeg tror fandme, man bliver så lykkelig af det. Der er så mange værdier. Det er så godt. Det er... Har du mod til... Har du... Sådan er det. Det er fast. Så fast når man. Oh god. Tira. Hvad er den rette udtale på det, Buller? Den skal vi lige have. Vi skal have den rette Tiri. Tiri, det er faktisk, så er vi over i noget, der er frygteligt, ikke? Men tier, det er ligesom det engelske tier. Det bruger man også i det franske. Der er nogle sammenfald. Så det er tier. Og så misu, det er, som jeg sagde, kommer fra det japanske. Hvad hedder det? Og så siger huset. Altså, Okay. Så in the house.